Er du sur, eller hvad? Ja, lidt på dig. Prøv at høre. Jeg gider ikke at have, at du fucking kun siger, at det er mig, der kyssede her. Det gider jeg ikke finde mig i, fordi at du kyssede fucking igen. Jeg kyssede fandme. Hvor er hovedet? Jeg lå her. Det du vil sige, du Det var dig, der bukkede dig ned for at kysse mig. Jeanette, hun lyver. Jeanette fucking lyver. Sådan er det slet ikke. Jeanette, hun er fucking frisk på mig. Og nu når jeg tænker over det, så slækker jeg fucking også hendes padwort. Din fede kæft. Nej, jeg gider kraft. Gider du at slappe fucking af? Ja, Jeanette. Ej, det gider jeg ikke høre på det der. Det er Jeanette. Jeanette? Hvad? Gider du ikke godt gå ned til Julian? Bed om. Du er fuld af løgn for helvede. Gider du holde din fede kæft og gå ned til Julian? Jeg kan skabe splid mellem mig og Julian. Jeg prøver ikke en skid. Du står så fucking svag, så du skal fandme sætte til splid mellem Prøv mig at og jeg er Julian. ikke en... Jeg fatter det simpelthen ikke. Hold din fede kæft. Nej, jeg gider ej. Jeg kan slet ikke arbejde med det der. Nej. Altså, det tænder mig slet ikke. Jeg har slet ikke lyst til noget som helst. Og hun kyssede fucking igen. Hun var så game på mig. Fuck, det er fucking latterligt. Fuck. Jeg havde regnet med, at Jeanette, hun gik all in og sagde, okay, fint, og jeg kysser råd. Han er sexy, og det tænder hende.